det svært, du. Det er fandme svært. Så, op i gang, du. Den vej. Så går vi sgu, Mike. Vi går på tur, Og det er pissehårdt. Kæft, hvor tung den her. Okay, første mål er at gå over 2 kilometer. Jeg sveder. Kom der lige mægtige bjørn. Det var bedre, eller hvad? Og vi ser her nogle små baby barter. Hvad fanden sker der? Woo! Altså, røvflot, den er kommet her. Jeg kan ikke bare gå udenom. Skal vi lige tage en kop kaffe eller et eller andet? Så er vi næsten klar med vandet. Ja, hvis vi lige må se, om vi kan fange noget her senere. Ligesom vi kan få fange en fisk. Ude på fisketur. Fisketur. Kom så, nu er vi på tur. Nu ser vi, om vi får en, en fisk. Åh, for helvede! Der er jo dårlig kast, mand. Ej! Du var drang, du. Jo. Jeg troede lige, det var. Jeg reagerede sådan lidt. Jeg har lige nået over flere. Johan, for helvede. Hvor skyld du en kvajbajer? Og han kom vist til at få den til at sidde fast. Iron Man. Hvor fanden er den egentlig henne? Ja. Længere op. Ej, det passer sig nogenlunde der. Og så ude på grenen her, se. Hada. Så den skidte igen. Så kom den sgu ned. Så er der mamse. Det smager godt. Med lidt chili. Blåbærsaft. Aftenstunden har guld i mund i form af lommelærke og blåbærsaft. Lige sådan en hurtig, skarp lige til at sove på. Det er god. Så er det blevet morgen. Klokken er 10 minutter over 8. Og Mike han er ved at stå op. Det var helt stille i nat. Fuldstændig, mand. Det kan ikke blive mere stille. Jeg tænker, der er havregrød og noget chili og noget blåbær eller et eller andet. Så der er stegt brød med noget peanut butter. Det eneste, man kunne høre, det var sådan et dyr, der skreg i natten en gang. Bål 2 er ved at komme i gang. Det bliver gang i bål 1, som nok bliver trangt her. Det er det! Høj for satan! Jeg går ind og rammer op, du! Ja. Vi indstiller. Så er der fangst. Så er der først fangst. Ja. Mike har fået en 50 grammer. En lille abbor, mand. Hvad lige se? Ej, jeg fik den første fisk. Så er der fisk på panden. Snak for helvede. Tvivl. Der er godt gang i det. Ja, det skal nok blive godt. Så lige...
Har vi ryddet sammen? Er vi klar til at gå? Ja, den er sprunget, den er altså, det bliver pisse tungt. Dag nummer to. Det er fucking tungt. Woo! Og fundet stien igen, nu vil jeg ikke bare hvile. Det var dejligt. Vi var lige ude på en mindre omtur. Meget omvej. Omtur. Rundt over alle mulige bjerge. Og... Men vi fandt edder, men også et godt sted at stille lejr. Så er vi oppe på Ørshøjden. Nu fik Johan åbenbart placeret, at vi åbenbart skulle hoppe af her. Og så skal vi lige være med i den her stensætning. Vi også være med. Hvad er det? Så sætter vi lige en sten. Så har vi også været med til at hjælpe højen her. Nå. Hvor satan en flot fyr ham der han er. Og der er lige pitstop. Vi har fået lidt mad og lidt vand. Det sagde man godt. Vi har fået noget vand i hvert fald. Kæmpen tager lige sin bagage på. Så har forladet vi stedet nu. Hvor vi lige har fået noget frokost og får lavet noget mere vand. Videre mod Norge. Nu er den rigtige vej, John. Ah. Er du med? Nu går vi til Norge og friheden. Så er det mod Norge! Rød. Jul. Nå, er der, og vi skal op her. Når vi er den over den her bro her, så er vi sgu i Norge, du. Ha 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 ha. Clean water. Så går vi sgu i Norge, du. Nej, ja. Nu er vi oppe ved Jønssons bøfhus. Så er vi kommet til Bodalsvika. Med hytten over på nordsiden. Vi så lige en tjur flyve op her for lidt siden. Kæmpe fugl. Det er sgu her, vi gør hold for natten. Ja. I det norske fjeld. Eller... Jeg fik lige et faldende fjeld. Så er teltet kommet op, du. Så har vi ved at lave camp her. Der er gang i bålet. Lidt køkken og lidt... Maden står klar. Over. Teaserne er skiftet. Jeg tænker to løg og så et helt hvidløg måske for at give den lidt smag. Ja, men lidt æbler, du. Ja, vi skal have halve æbler i halve æbler. De er god syrlighed. Få lige lidt alkohol på for lige at flambere det lidt sammen. Backfire, du. Okay, alkoholen brænder ud, så bliver det lækkert, så bliver det sådan karamelliseret i det. Så har vi fået spist, du. Klokken halv 8, og det er bare fuldstændig mørkt heroppe i Norge. Det er en skyld svært, at den er sådan nok. Så er det morgen, og Mike er som så vanligt ikke oppe. Så har vold været. Jeg føler så ved at drukke et flaske vodka i går. Det var sgu godt. Det kan vi også lige sove lidt. Så er der ved at blive lavet havregrød med æblestykker, du. Yes, vi har lige spist et pilebrød med peanut butter og mandler og æbler og mad på det. Rimelig stærk kaffe her. Det er god kaffe. Ægte svensk morgenmad i Norge. Tjent boller. Mark, jeg spiser sgu bare grøde, du. Prøv at se, hvordan de har arrangeret det her. Jeg sveder af hæve til. Ja også. Åh, hvor vildt.
går ind i Ødegården, Jens Elias Ødegård. Så er vi inde i en Ødegård, en hule her. Kan man komme længere ind? Nej, det er lige her. Det sker. Den her lampe virker ikke en skid. Jeg kan ikke se noget. Se, hvor vi kan komme længere ind. Så er der sgu pitstop, du. Det er lidt smattet nede i bunden her. Hvad tror du, der sker, hvis jeg får en fisk på nu? Mike, han spiller død. Ikke mere nu. Jeg vil ikke mere. Ah, det er hårdt. Ah. Lige en time pause, og så lige tage en lur. Så kamelen skal lige tygge drog. Så er klar igen. Kamelen skal lige tygge drog. Den ser ud. Det er både krydderier du, og løg og altså lidt forskellige bønner og blåbær. Der er sgu blåbær over det hele, du. Ej, det, en håndfuld skal vi have af dem. En håndfuld. Det bliver godt til mad. Det kan jeg ikke holde til. Det smager. Den er god, du. Der er en cola. Johan, der er en cola. Shit, man, der er god her. Nå, godnat. Det var det for i dag. Så går vi, du. Så er lejren pakket sammen. Klokken 9, og vi skal videre. Nu tager vi til Sverige. Bålet er brændt ud. Teltet pakket ned, det stod lige der. Kaffen er drukket. Så er vi klar. Rygsækken på ryggen. Som man forhåbentlig kan se. Stiger stadig går. Ude på nye jakkemarker. Så er vi sgu på vej hjem, du. Woo! Det er stadig pis godt vejr i Sverige. Man begynder at undre sig over, hvorfor der er så dårligt vejr i Danmark altid. Og vi har lige kørt, vi havde nok cirka 10 km fra Testikland Nationalparken, hvor vi har været de seneste 4 dage det er godt nok. Og 3 nætter. Det er sgu meget godt. Jeg er pisse sulten. Det bliver godt lige at få noget ordentligt, god, solid dansk bundemad derhjemme. I stedet for alle de her dåsemad der. Dåsemad er godt. Ja, men søvand, det er knap så godt. Ja, jeg tror ikke søvand det var så godt længere. Jeg ved, det kommer, men hvad? Og hvor, det ved jeg ikke, for man ved jo aldrig, hvad der sker. Men jeg tror, at sådan en dejlig dag, sådan en dejlig dag, den må have noget godt til mig. Sådan en dejlig dag, oh yeah. Måske kommer kærligheden bare forbi og tager os med sig. Måske falder